I søndags der vandt FC Nordsjælland efter at have været bagud 3-2 over Silkeborg i dag. Onsdag var det så Randers, der kom på besøg, og billedet blev noget det samme. Randers, der var klart bedst i første halvleg, er tæt på at komme foran. Måske kom de foran her efter 8 minutter. Et spark fra Jonas Kamper bliver ikke dømt inde, dømt selv. Det ser ud som om, at målmand Jesper Hansen fra Nordsjælland skraver den ud inde bag målstregen. 0-0 altså stadig. Og det var Randers, der stod for alt det, der var i nærheden af scoringer i første halvleg. Her er det Bækman med et indlæg. Og Oviedo, der sparker den ud for fødderne af Lasse Riese, som må undre sig lidt over, hvordan han lykkes med at misse den. Det er altså stadig 0-0, der er spillet 37 på det tidspunkt her. 2 minutter senere, skarpt indlæg af Jonas Kamper. Men Randers skal altså have hjælp af FC Nordsjælland-forsvaret. Det er Shortes Okore, der med det gale ben og den gale side af foden, og hvad har vi, forsøger at clear 1-0 til Randers. Anden halvleg, og så gik det omtrent, som det gjorde i søndags imod Silkeborg, der er spillet 5 minutter anden halvleg. Det er Mati Lund, der tager et træk til højre og skarpt udligner til 1-1, 7. sæsonmål af Mati Lund. Og så stod der ellers Nordsjælland på tingene. Morten Nordstrand er blevet skiftet ind på det tidspunkt her. Det er Ravis Lavand med det her hovedstød og prøve så at følge den der superredning af Peter Friis Jensen, der spiller sin Superliga-kamp nummer 2 bare. Han stod i øvrigt fremragende. Og det skulle blive Nordsjælland, der tog alle 3 point. Se her, Nordstrand arbejder godt, holder fornuftigt i den. Og så en følt aflevering af Mati Lund, der altså giver målscorer til 1-1. Og manden bag det mål her til 2-1, som Andreas Laudrup sætter ind. Nordsjælland vinder 2-1.